Nein, ich darf kann. Oh, wie ist es dann zu sagen? Nein. Den er, at Victoria og jeg, vi står sammen med B og Sanders og vores kufferter, fordi yes. De leder tis. Vi er kommet igennem security, yeah. Og nu skal vi bare finde noget at spise, fordi jeg er mega sur. Så det var lige hurtigt update. Datos update er, at vi har det rigtig varmt, og mig og Ditte har købt en bamse, og den flyder på min t-shirt, som er en hættetrøj. Og vi har det rigtig varmt, og vores fly er forsinket. Jeg elsker lufthavnen. Jeg er bange for den trappe. Vi er kommet ind i flyet. Vil du med at sige hej? Og jeg har fået vinduespladsen, så nu kan jeg finde ud af vinduet. Har hvad, halvanden time tilbage? Første dag i Skotland, og lige nu er vi på vej hen til Edinburgh Castle. Og klokken den er lidt over 9, tror jeg. Så vi er friske her om morgenen, og indtil videre så har været lidt godt. Men det er faktisk meget dejligt temperatur, synes jeg. Ja, det er faktisk også. Ja, ikke også? Håber I vil nyde vloggen, for den er rigtig begyndt. Vores billetter til at komme fra Edinburgh Castle til den blå himmel. Ja tak. Vi står lige nu på Edinburgh Castle, og jeg spiser slik, og Ditte hun skal til at være vores guide. Så vi gad ikke altid betale for noget, altså Ditte har købt et par, og så hun var vores guide. Er du klar? Ja. Okay, han siger hej. On touch mode. Vi har lige været rundt og se Edinburgh Castle, og vi har lige fået taget nogle billeder. Og der var også en turist, der gerne ville have et billede af os, så det var lidt mærkeligt, men sådan var det. Vi har lige været ind i Primark for at kigge efter tøj, og den var rigtig stor, så jeg fik lige finde derinde, fordi det var lidt. Vi har været derinde i halvanden time. Halvanden time, seriøst? Ja. Jeg vil gerne være med. og nu venter vi lige på, at Kenny og Odi kommer, og så skal vi på Starbucks. Off we go! Har I fået købt en ting? Ja! Sidder vi i Urban Outfitters og keder os. Fordi jeg beder fucking nok i sammen. Men nu sidder vi bare her på en trappe og venter. Og jeg er blevet inder. Og vi skal ud spise. Nå ja, det skal vi også. Ja, yeah, og er vi sulten? Jeg er egentlig ikke sulten, men jeg vil gerne have med. Jeg glæder mig til at æde. Ja, same. Det var ret, jeg havde ikke nogen buffet. Den er også virkelig flot, den her. Og det var den bare virkelig, da man kom tæt på. Undskyld. Hvad skal vi nu?
Sø. Hvad er det, vi har også kommet på? Cosmo. Og det er det, vi Fotosafari. Vi skal i hvert fald på fotosafari, så nu vil vi lige mødes for at få nogle informationer, og så skal vi bare ud og tage billeder af alle mulige forskellige opgaver, vi har fået. Og så senere i dag, så skal vi bestige et bjerg. Så, Other seat. Ja, så det bliver meget spændende. Hvorfor gjorde jeg det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Statusopdatering er, at nu har vi været rundt på den her fotosafari i allerede en god time. Vi skulle finde det her. Og det tog også fucking lang tid, fordi vi kunne overhovedet ikke finde ud af det, så det var da bedre. Men vi har fået klaret 4 opgaver, tror jeg, ud af 15, tror jeg det er, så det er ikke helt så godt. Ej, den der hund, den kravler bare over det hele. Ja, der er en hund med. Der er to hunde. Nu er vi kommet op på... Oh, yeah. Jeg ved, at det er bukserne. Arthur seat. Vi er kommet op på bjerget, efter at vi stod det. Det er fucking hårdt. Jeg er ved at dø i mine lunger. De kan vidderligt ikke mere. Plejer! Nej, jeg kunne ikke lide sig mejler. Don't hesitate to call me back. Cause I won't be... Kun en vej, og det er nedad. Ruller bare ned. Cause I won't be there. Der har vi lige været oppe. Så nu er vi endelig kommet ned for Arthur's Seat, som jeg ikke kan finde at udtale, fordi jeg er sprogspasser. Det var virkelig hårdt. Min knæ, de smerter. Synes du, det var hårdt? Det var virkelig hårdt. Jeg stoppede sådan 4 gange. Ja, og nu har vi drukket slåsheis. Ditte, hvor er du henne? Ja, her. Tungen. Ja. Vi var lige off the road squatted, der løb rundt på vejen, eller på nogle helt andre stier, end vi skulle. Og Ditte, hvad for din oplevelse? Min tunge er lilla. Jeg havde en meget vandret oplevelse. vil du uddø? Nej. Okay, lad os bare sige, at Ditte glæder en lille smule. Gjorde hun? Nej. Hun skulle hoppe ned for sådan et stykke, ikke også? Og så hopper hun, og så lander hun, og så glider hun bare videre. Det er så sjovt, hun var sådan, dut, og så forsvandt hun bare ned. Okay, så vi har lige fået spist noget mad ind på endnu en italiensk restaurant. Og nu skal vi så til at komme ud på sådan en ghost tour. Der var en virkelig sød tjener. Jeg tror, Katrine tror, han havde os. Øj, prøv at se ned i min spids. Min flinke om skærmen går ind. Øj. Jeg har flækket min skærm, eller jeg har fået sådan en ridse, der går lige ind over kameraet, så det er rigtig fedt. Men ja, nu skal vi på ghost tour, og vi krydser fingre på, at det bliver så uhyggeligt vist. Ja, det bliver dejligt. Ja. Har du noget tilføj? Jeg købte nye briller. 17 kroner nu. Jeg synes lige, vi skal have Raf med. Raf, kom her, min tvilling. Kom lige her med dine briller. Ja, det er tvillingetirs, der her i Edinburgh. Så I ser godt. Ja, det er det, vi gør. Oh honey, though our friendship ceases from now on. If you can't say anything real nice, it's better not to talk at all. Officielt det dårligste menneske til at vlogge overhovedet. Men efter den her ghost tour, hvor vi blev skræmt ret godt, så gik vi rundt
og lidt efter en pop og bønne på, men der var ikke nogen gode nogen. Og vi har officielt så ondt i benene, at jeg tror, at det bliver fysisk umuligt for mig at kunne gå i morgen. Men nu sidder vi og hygger, så det er meget godt. Og Emma, hun er rigtig træt og har rigtig ondt. Jeg vil dø. Same. Åh, oh, det gør så ondt. Kollapset. Nej, jeg valgte ikke. Godmorgen alle sammen. I dag er det den sidste dag, og vi er sådan 10 fra klassen, agtigt der på vej. Jeg kan ikke snakke, men vi var i hvert fald på vej hen til et andet marked, der skulle være mega hyggeligt. Så, Stockbridge Market. Yes, det er vi på vej hen til, så det skal nok blive hygge. Don't talk about it when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Yeah.